Yep, I'm good. Oh yes, it's flashing. Hvad var det, vi havde på? Hårdlagt? Ja. Okay. Arm down. Oh yeah. 3, 2, 1. The anticipation. Og det er det. Der er i hvert fald ingen, der går tilbage til det bål. Nej. Hvorfor ikke? Fordi... Det var en defekte. Var der noget tryk på den hårlak? Ved jeg ikke. Det tror jeg ikke. Var det det? Var det det? Wow. Nu det bliver mindre. Drenge! Ind i skabet med ham! Der sker bybrud. Og så detonerer lortet i en sky af ødelæggelse. Der er ikke ledig plads til at optage video. Nej! Jeg filmede heller ikke. Nej! Altså, det er nemt lavet med sådan en paddehat nærmest.